Vi har lavet de her forsøg med potentiel kinetisk og mekanisk energi, og vi har lavet dem med henholdsvis en kageform og en hoverbold for at se forskellen på noget, der bruger energi og hopper op og ned igen, og noget, der bare falder til jorden. Ja, men allerførst så vil vi starte med at fortælle lidt generelt om potentiel kinetisk og mekanisk energi. Og vi starter med potentiel energi. Potentiel energi, det er beliggenhedsenergi, og det er den energi, som noget sådan optager eller omdanner, når det er højt op. For eksempel hvis der er den her faldskærmsmand, så når han hopper ud fra flyet, så er han rigtig, rigtig højt op, og så får han en masse potentiel energi. Og formlen for potentiel energi, det er den her. Masse gange tyngdeacceleration gange højde. Og massen, det er et udtryk for, hvor meget noget vejer, og det måles i kilo. Og tyngdeaccelerationen, det er et udtryk for, hvor meget tyngdekraften trækker i os. Og her på jorden, så er den altid 9,82 meter per sekund i anden. Og højde, det er bare, hvor højt noget er op, og det måles i meter. Jeg vil fortælle om kinetisk energi, og kinetisk energi er bevægelsesenergi. Og som man kan se, så har vi brugt et baggrundsbillede af en bil, fordi at når bilen står stille, har den en masse potentiel energi opholdet, men når den så bevæger sig, bruger den så kinetisk energi. Formlen for kinetisk energi, det er en halv gange m gange v i anden. M står for masse, hvilket er meget noget vejer, og det vil altid blive målt i kilo. Og v er fart, og det vil altid blive målt i meter i sekundet. Mekanisk energi er rigtig godt til at beskrive en bevægelse. For eksempel hvis vi har en potentiel energi og en kinetisk energi, så summen af det giver den mekaniske energi. Vi kan fx se her på billedet en dreng, der hopper. Når han hopper op, så har han en masse potentiel energi, og så når han falder ned igen, så omdannes det så til kinetisk energi. Og summen af de to tal, det giver så den mekaniske energi. Her er vores første forsøg, som er et forsøg med hoppebolden. Ja, det her det er så resultaterne for vores hoppeboldsforsøg. Og vi har 3 kurver. Vi har en kurve for potentiel energi, som er den her orange firkantede. Og så har vi en kurve for kinetisk energi, som er den her orange trekantede. Og så til sidst så har vi en kurve for mekanisk energi, som er den her lilla, og det er jo så den potentielle og kinetiske energi lagt sammen. Og som vi kan se ud fra vores kurve, så starter vores hoppebold med at have rigtig meget potentiel energi, fordi at den er 1 meter op fra jordoverfladen. Og så falder det langsomt, fordi at hoppebolden også falder, og den mister nu højde. Men til gengæld så stiger den kinetiske energi. Den får mere bevægelse. Og sådan fortsætter mønstret egentlig hele vejen hen. Og også fordi det er en hoppebold, så hopper den jo op og ned flere gange. Så når den rammer jorden, så kommer der kommer også lidt varmeenergi, fordi den rammer jorden. Men så får den mere og mere højde, når den går op igen. Og så falder højden for til gengæld, at bevægelsesenergien går op. Så det er egentlig det, den her kurve viser. Og det her, det er så vores næste forsøg med en kageform. I modsætning til det, Freja sagde før, kan man se på vores forsøg her, at den potentielle energi bare daler, i og med at den potentielle energi ikke, altså det er det eneste, der bliver brugt, den går bare ned, og den kinetiske energi bliver nærmest ikke brugt. I og med at den kinetiske energi er så lav, vil den mekaniske energi også altid være lav, da den kinetiske energi trækker niveauet ned.